Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer ind på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis kanalen. Husk at like og subscribe. Og inden vi går i gang, skal vi jo selvfølgelig spille Call of Duty Mission 4. Det har godt nok været et stykke tid siden jeg har spillet Call of Duty. Så lad os gå i gang. Vi skal ud og køre. Hvad skal vi? Hvad skal vi? Nej. Garanteret, at vi skal komme her. Ja, der er lige våbner. Fik jeg dem. Det var godt. Hold op, jeg tror, at tak. Nu ser jeg for... Jeg ved ikke, hvor mange bag det her. Nej. Nej. Ej, altså. Det er ikke så nemt det her, synes jeg ikke. Hold da lige øje på, om der kommer nogen bagfra. Det gør der ikke. Hold op. What the hell are you doing, Sarge? I don't know. I'm not sure if it works. Hit it! Go! Guys, stop him! Jake, stop it. Hello. Den. Hit it! Go! Ej, heller ikke. Jo, den. Hold op. Dammit. Hey, great. Good move. Remind me to thank the captain. Shut up, Eldrin. Get your ass out. Let's go, Martin. Move it, move! I can't believe I agreed to do this. You didn't, remember? You were volunteering. Okay. Jeg tror, jeg skal den. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal hen. Det var forkert. Hvor går jeg egentlig hen? Jeg kommer ikke ud herfra. Nå,
Åh, det var eddermame heldigt. Men er der noget liv? Ingen liv. Ej, okay. Vi skal... Ej, jeg er ikke langt nok. Åh, her. Sådan. Nu kan vi klare os igen. Vi skal den her vej ud i. Hvad fanden er det? Okay. Hold op. Flank right! Ej, jeg har ikke en af de gode våben. En Colt. Ej, undskyld. Jeg blev bare så forskrækket. Hvad er det for en? Au, wow. Ever steal a car? One, Sarge. Sådan. Ej, det klarer jeg aldrig. Jeg ved det godt, men jeg skal lige finde liv, hvis der er noget liv. Oh my god, den er helt oppe at køre den her. Ja. Der. Ja, jeg kommer, jeg kommer. Væk. Hold op. Hvis jeg ser at komme væk fra de tyskere der. We cleared the German lines. You can slow down, private. I said you can slow down. Oh, yeah, right. Yeah. Sorry. Right turn, right here. Yeah, you got it, you got it. Nå, vi skal dreje til højre her. Hold op, så ikke en køremotion kommer ud på. I gotta go report in to Major Shepard to get our orders. Take five, but stay put. Okie doke, Sarge. What the hell else am I doing? Hold op. Var det det? Var det den bane? Det gik ret hurtigt. Nå. Men jeg vil sige tak, fordi I så den her Call of Duty 1'eren. Og jeg håber, I kunne lide den. Så like og subscribe. Og jeg håber, I nød den. Jeg vil lave flere i fremtiden. Jeg har haft så mange projekter i gang. Jeg har også en anden YouTube-kanal, der hedder creative.dk, hvor jeg laver nogle Lego-videoer, så der har jeg også travlt med at lave. Så jeg vil sige tak, fordi I så den. Til vi ses igen. Hej hej.